This is another Infosol production. Her ser vi så et nemt sommerlook med en nederdel og en løs top, samt en meget fri jakke, der blæser i vinden. Så man får ikke hedeslag, samtidig med, at man bare kan nyde vejret og ikke og være sådan minimalistisk. Det er, hvis man ikke har lyst til sådan at skille sig for meget ud, men samtidig nyde vejret. Det her look, det elsker jeg rigtig meget. Det er meget fancy. Det er, hvis du skal til et event, det kan være måske en fødselsdag over sommeren, eller noget lidt større, sådan en fest måske. Så vil det være en rigtig god idé at klæde sig sådan lidt sommerligt, men elegant. Jeg elsker især elegante looks. Det her, det får dig til at skille lidt ud, men samtidig er det en maxi, der dækker kroppen. Det er ikke noget, der viser for meget, kan man sige. Jeg elsker det her look. Ja, så har vi det sidste look. Det her look, det er lidt cowboy-inspireret med nogle frynser for neden. Det er også et unikt outfit, men det er ved at blive på mode at have sådan en kjole her. Man ser det hos kendte som Kylie Jenner og en masse forskellige. Det er en stil, som er meget inde nu her. Det er det chic, du skiller dig lidt ud. Det er ikke for meget, men det er stadigvæk sådan festligt. Det der, når man ligger og stiger på folk, kom gående forbi. Yes, ligger her og laver en lookbook. Tak for I så med. Håber jeg gav noget inspiration. Hej hej.